Hej alle sammen, og rigtig meget gerne velkommen tilbage. I dag, der sidder jeg her med mit bare ansigt, og det er fordi, at jeg skal lave en Get Ready With Me. Got a fetish for my love. Okay, jeg har lige sat mit hår op, og jeg har noget make-up halløj hernede. Og hvis I kan se, så har jeg faktisk lavet om. Men ja, det er fordi, jeg glemte lige at pakke noget. Jeg har været hjemme hos Angel ret mange dage. Så jeg tager lige bare herfra. Det er sådan meget mit hverdags make-up, jeg kommer til at lave. Nå, men jeg ved ikke, om I kan se, min hud, den er virkelig slem, synes jeg. Altså, hvis nu man virkelig kigger tilbage på sådan cirka september, nu oktober og sådan noget, der er min hud helt vildt pæn. Det var fordi, jeg var på nogle piller, sådan milde piller. Man kan få de der vildt kraftige og sådan meget milde. Men det skal jeg så til igen. Angående min akne, så kan I måske godt se, at den er sådan ret hæftig, især sådan lige på kinderne her. Og jeg får faktisk rigtig mange sådan kommentarer med, hvorfor går du med så meget make-up? Og jeg var sådan, det er ikke make-upen, der gør, at jeg har akne. Det ligger altså i generne. Fordi både min sådan der far havde akne, og min mor havde akne, så tror jeg det også. Men det, som jeg sådan ved, at det danner sig rigtig meget af, det er sådan der mælkeprodukter. Ja, og jeg er sådan, jeg elsker mælk og ost og yoghurt og alt sådan noget. Så ja, det pisser noget. Jeg går i hvert fald stadig til det der aknebehandling, noget biopeeling, som der også kommer en video om. Og så har jeg lavet sådan mine egne olier, hvor jeg har blandet alt muligt. Min manager, hun hjælper mig lige sådan lidt med det, men det er mega fedt. Og så har jeg også fået sådan en creme og sådan. Der er sket alt muligt, og jeg prøver virkelig sådan at bekæmpe det. Og jeg skal også til lægen starte, fordi de der piller, jeg fik en gang igen, fordi jeg synes, det er pisse irriterende det her. Jeg kan bare gøre det med helt flawless hud. Men det har jeg desværre ikke. Jeg blander lige to farver, fordi jeg har sådan en lidt for mørk en til mig lige nu, og en alt for lys. Jeg tager lige en anden børste, fordi den jeg har, den er sådan ved at være ret klam. Den har sådan gjort alt beskidt med min den der make-up taske. Skal vi snakke om sommerferien? Jeg har jo lige, som I nok har opdaget, så var jeg i USA med min far. Og så skal jeg faktisk også her snart til Hamburg, den der tyske by, med min mor. Og så skal jeg til Grækenland 10 dage med min far igen, så jeg lige kan nå at få den der sommerfarve. Og så vi kan komme til at blogge i Hamburg. Men jeg tror ikke, jeg kommer til at blogge i Grækenland, for det er sådan en ferie, hvor der bare, altså det er, vi skal det bare hænge ud i poolen og sådan noget, ikke? Og på stranden og sådan noget, så det er ikke sådan, ja, det magter jeg ikke lige at blogge. Ej, hvor jeg sveder, det er seriøst hot. Inde på mit værelse bliver 40 grader og sådan. Og hvis jeg ser det, så er style-duellen kommet op. Til style-duellen. Åh, jeg har glemt at gøre min beauty blender ved. Jeg kan lige gøre min beauty blender ved. Okay, vi kan snakke lidt om guldtuben. Det er jo her den, 9. september. Jeg glæder mig voldet meget. Jeg tager Tille og Angelica med. Så hvis I kommer til den røde løber, så får I også tre at se. Det skal I næsten gøre. Shit, den her, den kan virkelig dække mig. Og jeg har heller ikke fundet noget outfit, men jeg ved seriøst, det bliver jeg skal på. Det er sådan virkelig... Eller jo, jeg har en idé, men jeg kan alligevel... Jeg ved bare ikke, hvor de items er, som, hvor jeg finder dem. Fordi som I nok kender mig, så er jeg ikke bare sådan en, der tager en anden kjole på. Jeg er sådan virkelig... It's sådan it need to be unique, you know. Klokken er faktisk 3:30. Og jeg har ikke engang fortalt, hvad jeg skulle i dag. Nå, klokken er 3:30, jeg har ligget i min seng sådan hele dagen. Og så har jeg lige set sådan en Netflix-serie fra, der hedder Riverdale'erne. Fucking god. Der er sådan 3,1 sæson, næsten rimelig ny. Og den er virkelig god. Ej, og den er sådan spændende, fordi jeg er virkelig den der, jeg kan slet ikke finde ud af, så ser jeg slet ikke. Altså, jeg kan slet ikke finde ud af det. Jeg når altid sådan til sæson 1, 2, og så når jeg ikke mere, altså. Eller så ser jeg altså kun i første og andet afsnit, og så magter jeg ikke mere. Men det er fordi, jeg hader sådan, at ser jeg ikke rigtig fanger mig, og det er bare sådan noget freaking kedeligt noget, hvor der ikke sker noget. Hvor der sådan i flere afsnit bare sådan... Kom nu videre. Men den der Riverdale, der sker seriøst noget hele tiden. Der er noget spændende i hver episode, og det er sådan noget, jeg elsker. Så skal vi have noget bronzer. Det er altid virkelig nederen at lægge bronzer, når man har urenheder og sådan. Så vi kan se her, urenheder lige her, ikke? Så det er bare sådan, det er sådan, som bronzer ligesom fanger. Det ser virkelig dumt ud på kamera. Og går virkelig ønsket flot ud. Og faktisk skal jeg også være med i sådan noget ultra noget. Det var ultra, de kom sådan, og så filmede de sådan nogle ting. Hvor at der kom sådan to piger hjem til mig. Og de vidste ikke, jeg var her, så skulle jeg sådan surprise dem og sådan. Og så gik de rundt på mit værelse og sådan noget. Så skal man lige få halsen til at matche til sit ansigt. Jeg ved, at der er rigtig mange af jer, der følger med på mit Spotify. Og faktisk har jeg lige noget ny sådan en Spotify playlist. Eller det er noget tid siden nu, ikke? Det er den, der hedder Juli
2017. Og jeg synes virkelig, at jeg har fået samlet nogle fede numre der. Og jeg plopper helt med nogle nye også. Yes. Hvis det er, I følger med sådan på min nyeste playlist, juli 2017, så kan I lige ned i kommentaren og skrive, hvad for en sang, I sådan bedst kan lide fra playlisten, fordi det er... Okay, jeg skal have playlist. Og jeg har faktisk fundet noget mega smart, fordi at den her, sådan Gold Depositor, jeg ved ikke, om I kender den, det er sådan en Mineralize Highlighter fra MAC. Den er meningen sådan til highlighter til folk, som sådan er mørk i huden. Men jeg har fundet ud af, at man kan sådan bruge den imellem sin highlighter og bronzer, for at der ligesom kommer sådan noget imellem der. Og det ser seriøst, det ser så flot ud. Og det giver virkelig noget sådan. Fordi det er sådan lidt en mellemting af en bronzer og en highlighter til sådan for sådan et lys i huden. Ta-da! Og så tager jeg også lidt blush. Jeg har dette her fra Nine Short, som jeg fik til deres... Jeg har fået hele deres nye kollektion til deres event, og det ser sådan noget. Men den tager jeg bare sådan lidt af på her på kinderne. Det ser rigtig flot ud. Jeg ved ikke, skal jeg lidt mere øjenskygge i dag? Jeg har i hvert fald den her MAC-palette, som jeg selv har lavet. Jeg synes, den er mega, mega flot. Der er alle de her farver, og jeg er helt klar sådan, jeg elsker den der farve. Den bruger jeg sådan i min crease. Det ser mega flot. Jeg skal lige prøve at vise jer det. Crease-børste. Nej, noget jeg glemte først, det var, at jeg altid lige tager de her to, og så ligger jeg sådan under øjet og på øjnene. Og så ligger jeg også lige før. Så tager jeg den der lyserøde farve, jeg lige viser jer. Og så tager jeg den sådan blidt her i crease. Men det bliver mest, jeg tror det er sådan lidt mere fluffy børste, den er for MAC. Jeg synes det ser helt vildt flot ud. Det giver et eller andet, der er sådan noget guldklemmer i faktisk også. Så tager jeg lige sådan lidt flad børste her. Og så tager jeg den der, som er sådan lidt hudfarvet med glimmer i-agtigt. Og den tager jeg så sådan ovenpå som en sådan base. Og så laver jeg lige overgangen igen ved lige at blende det ud. Og så tager jeg den her sådan helt hvide farve og tager sådan inderst ind i øjenkrogen. Som I måske ved, så sådan her tilbage i 2016, der sagde jeg, eller så lavede jeg sådan en dokumentar-teaser. Og der er så mange, der sådan er efterspurgt den, og sådan, hvornår kommer den, og bla bla bla. Og det var faktisk, altså jeg var faktisk i gang med den, men så var der bare sådan en masse ting, som jeg godt ville have filmet, men som jeg ikke kunne filme. Og det var også svært, sådan, når man var sådan, man havde ikke nogen over det arke, eller sådan. Man fik ikke hjælp fra nogen. Jeg fik lidt hjælp af min veninde Maja til at finde nogle klip, hvor jeg var til noget splay-lancering. Og splayen var ikke sådan, som jeg godt havde ville, den havde blevet. Ja, og så droppede jeg det egentlig. Men nu kan det godt være, at jeg måske skal lave noget med DR. Og ellers ikke, så tror jeg... laver noget som med Louis. Vi kender Louis. Og så hvis vi kan få splay lidt indenover, det kunne være mega fedt. Ej, hvor har jeg ondt i min ryg, jeg sidder sådan her. Så altså igen, jeg ved ikke, om der sker noget med den dokumentar der. Because I have so much to tell you, guys. Og jeg følte seriøst, inden jeg satte mig ned og filmede, så følte jeg bare, at der var sådan 100 ting, jeg kunne snakke med. Og nu kan jeg ikke komme på en eneste ting. Nå jo, og det jeg skal i dag, det er, at jeg skal bare lige hjælpe Sille og Angel. Bare lige være sammen med mine venner. Det er meget hyggeligt. Det var så sjovt her forleden, der sad jeg og så alle de der videoer sådan. Der er rigtig mange videoer sådan på YouTube, der hedder Min Mening om Louise Mads. Og dem så, altså det er gode meninger, det er søde meninger, det her vis, ikke? Jeg har faktisk set nogle videoer med alt sådan noget shit, der er sket og sådan noget. Så bare ikke lige, jeg skal lægge den op. Det er sådan lidt personal, ikke? Jeg kan ikke sidde sådan her længere. Hold ud, Louise. Ja. Ja tak. Da jeg var i USA, så købte jeg faktisk sådan en lipgloss her i Target fra Revlon. Det er ret populært at have de der glossy læber nu. Det var mit endelige look. Jeg håber, I kunne lide den her video, og jeg synes, det var hyggeligt at sidde og lægge noget makeup sammen med mig. Husk at følge mig på min Instagram og min Snapchat, fordi der uploader jeg sådan dagligt, så der kan I følge med. Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, at I får det godt irriteret. Uploader en ny video. See you!